Beoplay A2, den klimrende Bluetooth-højtaler fra B&O, er kommet i en vandafvisende og støvtæt version. Og kombineret med nogle rigtig lækre materialer og super god lyd og lang batteritid, så er der tale om en super god Bluetooth-højtaler. Men hvad er lige det med prisen? Den skruer altså lidt i ørerne. Den nye vandafvisende og støvtætte version af Bluetooth-højtaleren Beoplay A2 hedder Active til efternavn. Og ligesom forgængeren, så har den altså et rigtig lækkert design med noget lækkert materiale. Og så er der altså kommet en nyhed til, nemlig den her retrostrop. Den er angiveligt inspireret af de ure, som britiske soldater gik med under 2. verdenskrig. Og i hvert fald så virker den utrolig slidstærk, og den er meget praktisk til lige at bære rundt med højtaleren. Eller man kan også bruge den til at hænge den op på søm, eller en knæ, eller en gren, hvor man nu ellers gerne vil lytte til musik. Og lyden den er selvfølgelig også rigtig god på den her højtaler. Jeg kan fyre virkelig højt op, og så stadig få rigtig god lyd, som jeg kan holde ud og lægge øre til. Batteriet skulle række til 24 timers afspilning på én opladning, og det holder mere eller mindre stik. Og bruger man Beoplay-appen til sin Android-mobil eller iPhone, så kan man i øvrigt også se batteristatus på mobilen for højtaleren. Højtaleren i sig selv vejer godt 1 kilo. Den er let at tage med sig, f.eks. på skovturen eller til stranden. Og det er så her, det nye kommer ind. A2 Active er nemlig vandafvisende, eller splash-proof, som B&O kalder det. Den kan altså ikke klare en tur under vand, men et regnskyl skulle den f.eks. nok kunne klare. Prisen for Beoplay A2 Active er 2.799 kr. Det er også en klat penge, og det er nok noget, der vil afskrække en del. Du kan finde alternativer på markedet. Vi kan nævne vores egen danske Libertone med deres OneClick og et par af deres andre Bluetooth-højtalere, der også er vand til det, eller i hvert fald vandafvisende, ligesom den her. Og de koster faktisk kun 1.500-1.600 kr, så der er altså gode penge at spare, og de giver også god lyd. Men jeg vil også sige, er du blevet forelsket i den her, og vil du bare gerne ofre de her 2.800 kr, så bliver du ikke skuffet. Der er en rigtig god lyd i den her højtaler. Designet er super lækker, det er nogle lækre materialer, og så er batteritiden på 24 timer altså også ganske unik. Det er ordene for nu. Husk, du kan abonnere på vores YouTube-kanal, så kan du finde flere af den her slags test, og du kan også finde en masse tips og tricks og guides til alt inden for det mobile univers. Vi ses. Hej hej.